Vi har cirka 18 køretøjer, som vi kan bruge i forbindelse med indsats. Og det er sådan, at vores køretøjer, der er sammensætningen afhængig af, om det er en brandalarm, vi får i byområdet eller landområdet. Det er sådan, at en brandalarm, der kommer fra byområdet, så sender vi altid en automobilsprøjte, vores redningslift og så en vandtankvogn. Er det derimod i landområdet, at vi får en brandalarm fra, så er det igen en automobilsprøjte, en tankvogn, og så er det en slangetinter, som har cirka en 800 meter slange, som vi kan foretage en kørende udlægning fra. Der er særligt to ulykker, som har brændt sig fast på min nethinde, som jeg nok aldrig glemmer. Og den første, det var den 25. september 1992, hvor vi nede på baneterrænet, der havde vi en giftulykke med en tankvogn med ca. 60.000 liter akrylnitril, der væltede, og det var en indsats, som var ret så omfattende. Den varede faktisk næsten en uge før, den var endelig løst fra vores side. Nu skal du stoppe med udgangen af oktober. Hvordan startede det hele? Jamen det hele startede med, at jeg blev ansat 1. maj 69. Og det var i forbindelse med en kommende kommunesammenlægning, som vi havde i 1970. I det, at Karrebæk Kommune kom under Næstved Kommune året før. Og det var blandt andet fordi, at vi i Karrebæks Minde Enø har et stort sommerhusområde. Og der var der så brug for en ny byggesagsbehandler. Så jeg blev ansat op på Rådhuset i Teatergade den 1. maj. I det, der hed Brand- og Bygningsinspektoratet. Det, vi ser inde i rummet her, det er, hvor at brandmændene de er og kan iklæde sig røgdykkerudstyret. Og der er sådan set muligheder for, at seks brandmænd de kan blive iklædt røgdykkerudstyr. Alle brandmænd har en lille radiomodtager på sig, og de bliver så alarmeret via den alarmradio fra vores vagtcentral. Det gør jo, at de selvfølgelig har en meget større frihed, end man havde tidligere, hvor at, det var klokker i hjemmet eller på arbejdspladsen. Så det er der i hvert fald en ting, som den brandmand, som nu har vagt, kan i hvert fald mærke, at det giver nogle friheder, men selvfølgelig er det der bindinger, når man har vagt. Man kan ikke forlade byområdet. Altså, vi har stadigvæk et krav, der siger, at inden for 5 minutter fra det øjeblik, at vi har modtaget en alarm fra alarmcentralen i Slagelse, så skal vi være ude af garagerne med de køretøjer, der er nødvendige til den pågældende indsats. Vores vagtcentral fik et opkald nede fra Næstved Banegård, som sagde, at der var et lokomotiv, hvor der løb noget olie ud fra. Og på det grundlag, der sender vi det, vi kalder for en reduceret udrykning, som kun består af cirka tre brandmænd holdet, og så var det mig, der var vagthævende indsatsleder på det tidspunkt. Det, vi ser her til venstre, det er vores frigørelsesværktøj. Vi har noget klippeværktøj, som gør, at vi sådan set i forbindelse med et trafikuheld, hvor vi har fastklemte, at vi der kan klippe en bil fuldstændig i små stykker. Det vi har herover, det er en beholder, vi bruger, en opsamlingsbeholder, vi bruger i forbindelse med, at vi bliver kaldt ud til en varm sommerdag, hvor at en brændstoftank den er blevet overfyldt, og der er sket et udløb af væske, primært benzin. Og der kan vi så simpelthen tømme indholdet ud i den beholder der. Gennem alle de år, det har på intet tidspunkt været belastende for mig. Altså jeg vil så sige, at det der hedder brandudrykning og det hele taget her vagter, det er ikke det, der har belastet mig gennem tiden. Selvom at jeg har haft det cirka 3/4. Det har det ikke. Det har været en faktisk en naturlig del af min dagligdag. Selvfølgelig har det da været under accept af min familie, fordi havde de ikke givet accept på det, jamen så kunne det bare ikke have ladet sig gøre. Og det kan det ikke for nogen overhovedet, som har en vagtforpligtelse. Hvis familien ikke er med, så går det bare ikke. Men, så man kan godt have et familieliv? Jamen, vi har ikke haft nogen problemer overhovedet. Altså det er da klart, at
Har man vagt, jamen, så giver det selvfølgelig begrænset, men det har på intet tidspunkt været nogen belastning, hverken for min familie eller mig. Jeg kan ikke se, hvad tankindholdet er, fordi at tanken ligger under 45 grader, og jeg må kravle op på vognhjulet for det at finde tankvognens faretavle. Og på det grundlag kan jeg så bestemme, hvad det er for en væske. Og ud fra det får jeg så tilkaldt fornødent mandskab fra ejerstation, og beredskabskorpset bliver også tilkaldt. Det vi har her, det er en pøjningssprøjte, og der har vi en sugeslange, og for enden af den sugeslange, der har vi en kurv, en hvidekurv, og den er til, når vi smider slangen ud i en branddam eller anden vandforsyning, og sørger for, at fisk ikke kommer videre op i slangen ud i pumpen, og andre urenheder eksempelvis. Året efter, i januar måned, der havde vi så et andet togeheld. Det var så et rangeretog og et regionaltog, der stødte sammen. Og det er i hvert fald to ulykker, som har brændt sig helt fast på min nethinde. Hvad gør man efter sådan en begivenhed? Jamen, jeg vil sige, jeg gjorde ikke så forfærdeligt meget. Altså, jeg snakkede med min kone om det, men det er udover ikke, fordi at jeg havde jo på det tidspunkt været rimelig mange år i beredskab, og jeg vil sige, at jamen, selvom at det særligt den ulykke med giftstoffet var helt ukendt, jamen så løste vi den på en fornuftig måde, og jeg havde ikke under hele indsatsen, selvom at den straks over utrolig lang tid, der havde jeg ikke nogen problemer med sådan set nogen bearbejdning senere. Det havde jeg ikke behov for. Det første billede her, det viser den første brandinspektør, som var i Næstved Brandkorps. Og det var ham, som i 1890 sørgede for, at brandvæsenet blev et lønnet brandkorps. Og efterfølgende var det så en tømmermester, som overtog jobbet, og han var fra perioden 1998 til 1917. Og så havde vi så herover, der har vi så en brandinspektør, som var indtil 1949, og en som af uddannelse var arkitekt, og han har tegnet flere huse i Næstved, udover han havde funktionen som brandinspektør. Og det fjerde herovre, det er brandinspektør, vi havde fra 49 til 69, som var civilingeniør, og han bestred funktionen indtil september 69, hvor så at funktionen blev overtaget af en, der hedder J.C. Jørgensen, som er levende i dag, og har været brandinspektør i perioden fra 1970 til 86, hvor jeg så overtog jobbet. Og så du er stoppet. Hvad skal der så ske? Jamen, så skal min kone og jeg hygge os over på Fyn, hvor vi har købt en bolig. En bolig, som vi mener har en tilstrækkelig lille omfang, således at vi kan overskue sådan set de ting, der nu måtte komme. Og familien kan så pludselig regne med at have dig med til julefrokoster og juleaften og påske osv., uden at du bliver ringet op? Det er klart, og det er selvfølgelig en helt ny situation, at nu er man så ikke bundet af, at lige pludselig så hylder radioen, når man skal afsted. Og det tror jeg, at jeg vil befinde mig rimelig godt med. Jeg har, som jeg fornemmer det nu, så har jeg faktisk været ude til de ildebrand, til de udrykninger, jeg sådan set ønsker. Så jeg vil nok opfatte det som en frihed til at og nu kan gøre ting, som ikke jeg har kunnet tidligere. Blandt andet tegne og male, ved jeg. Ja, altså der var i 80'erne. Jeg har altid været meget interesseret i at tegne, og det højst tænkte, at jeg i forbindelse med, at jeg stopper og får nogle tider til overs, at jeg så der vil begynde at male lidt også. Jeg har forsøgt mig lidt for nogle år siden, men det er nok det område, jeg vil satse på i fremtiden.